Cyborgen og robotten i moderne tid, og med moderne tid mener jeg egentlig fra ca. 1970, den fascinerer os allermest, hvis vi ikke kan kende forskel på os selv og cyborgen. Før da, kan man sige, der fascinerede cyborgen meget, hvor man kunne se forskel, altså hvor man kunne se, at det her var en maskine, og så var man fascineret af, at mennesket kunne lave en så avanceret maskine. Grundlæggende set handler det ikke så meget om det maskinelle. De handler om det menneskelige. Og så kan man sige, at de handler om, hvad skal man sige, meget grænserne for, egentlig ikke hvor det menneskelige går, men hvor vores etik byder os, at der må det menneske ikke gå ud. Og man kan sige, en film som AI, den handler så også om, hvad sker der, hvis man leger med det at skabe liv. Men man i øvrigt ikke behandler det liv, man skaber, som liv. Man behandler det som en ting. Man siger, nu er jeg træt af den her dreng, fordi nu sker der noget andet, så nu sender jeg ham til destruktion. Det er sådan noget, vi kan gøre med en sofa. Hvis vi nu tager en anden film, sådan en film som Westworld af Michael Crichton fra 1973. Westworld, det er også en science fiction film, og man har lavet sådan nogle underholdningsparker. Man kan gå ind i Westworld, og man kan gå ind i den antikke verden. Der er sådan forskellige verdener, jeg tror der er fire. Westworld kan man gå ind og spille cowboy og skyde folk og hore og i øvrigt gøre, hvad man vil. Alle de der mennesker, man møder i Westworld, er maskiner. Så Yul Brynner, han spiller sådan en gunslinger, som udfordrer de her folk til duel, og han er jo programmeret til at tabe. Så skal der selvfølgelig hverken eller værre eller bedre, end at der er noget, der går galt, så alle de her maskiner løber løbsk. Og det betyder, at han holder op med at tabe, så det er de to fyre, som man følger filmen gennem, kommer og udfordrer ham sådan for tredje gang, sådan, åh nej, skal du skyde ham, eller skal jeg? Så dræber den her robot den ene af de to, og den anden flygter. Og så flygter han gennem den her verden og ud i ørkenen og tilbage helt ned til det her sted, hvor de styrer de her robotter. Eller rettere sagt, hvor de ikke kan styre dem mere. Fordi der er jo noget, der er gået galt. Og man kan sige, sådan en film, den fremstiller også helt klart de her mennesker, der kommer til en underholdningspark og betragter alting som noget, de bare kan more sig med. Robotkvinderne som nogen, de kan gå i seng med, og robotmændene som nogen, de kan slås med og dræbe og behandle fuldstændig, som de vil. Kritikken i sådan en film ligger egentlig i, når man tænker efter. Fordi man har lidt følelsen af, at de var også selv ude om det. Altså hvis de nu havde opført sig lidt voksen, der blev hjemme, og i stedet for at rende rundt ved deres kone, utro og se, om konerne er sure, mænd også lidt sure. Og sådan en film for eksempel, den, mens du ser den, så er det en spændingsfilm. Det er ligesom Terminator, hvor du fuldstændig opslugt af, kan slippe væk fra den her robot. Og Yul Brynner går gennem filmen med de her stålblå øjne og sådan helt blankt udtryk, og er ufattelig uhyggelig. Meget, meget skræmmende. Og der kan man sige, at de fantasier, sådan en film udspiller, handler måske ikke så meget om grænserne for det menneskelige, men det handler om grænserne for god opførsel, eller for, hvad skal man sige, en ordentlig opførsel. Og lidt sat på spidsen kan man sige, at jamen, hvis du går rundt og opfører dig, som om du er i det vilde vest, så er det også det du får tilbage. Mens AI, for eksempel med den her robotdreng, er en meget mere filosofisk film. Jeg tror, at de her robotfilm og cyborgfilm jo meget er fortællinger om det gode og det onde. Og fortællinger om det gode og det onde, især når de udspiller sig i fremtiden og har at gøre med hele klodens fremtid. Har vi ødelagt naturen? Lever vi kun ude på rumskibe? Og så videre. Så er det noget, man åbenbart opfatter som noget, mænd beskæftiger sig med. Altså, det er mænd, der skaber dem. Det er altid mænd, der skaber dem. Jeg tror faktisk ikke, jeg kan tænke på en eneste film, hvor det er en kvinde, der har skabt en cyborg eller en robot. Så det er mænds skaberværk. Og det griber selvfølgelig tilbage til den her Frankenstein-tematik og Faust-tematikken om, at man leger Gud. Man går i Guds fodspor og forsøger at skabe liv uden Guds velsignelse. Og straffen er jo så, at det her liv vender sig mod en selv. Så man kan sige, at de kulturelle fantasier, som vi har via vores religion for eksempel, er, at du må ikke have andre guder, men du må heller ikke gøre det samme, som Gud gør, at skabe liv. Og det er jo, man kan sige, at de steder, hvor filmen bliver filosofisk, der er det der, hvor man siger, det her at skabe, hvad vil det sige? Er det at skabe støvsugeren? Nej, fordi det er ikke støvsugeren, der interesserer os. Det er ikke det der mekanik. Lige så snart det er mekanik, og vi opfatter det som en mekanisk ting, eller sådan, som noget, der bare gør noget uden at tænke selv, så må man skabe hvad som helst. Men når man skaber liv, og med liv,
så er det også, man kan spørge, hvor er grænsen for, hvornår er noget liv? Er det liv, når det kan tænke selv? Og hvis det kan tænke selv, så kan en computer jo sådan set være liv. Demon Seed, en anden film fra 1977, er et eksempel på, at en videnskabsmand har skabt en computer, som ender med at overtage videnskabsmandens hus, hvor der har computer over det hele, og sådan nogle webcams. Og den beslutter, at den vil ikke lukkes ned, tværtimod, at den gerne vil have nogle børn. Så den, det er et meget avanceret film, den fanger simpelthen hans kone i det her hus og imprægnerer hende med noget DNA, som kombinerer computerens teknologi med menneskets DNA, og så får hun et slags computerbarn til sidst. Det er sådan Rosemary's Baby omsat til computervoldtægt. Men er den liv? Ja, den er så liv. Og de her fortællinger siger, at lige så snart noget har intelligens og er levende, så må vi forholde os til det. Demon Seed gør så egentlig det, at den fremstiller det her liv som en monsterfigur. Og monstre må man per definition godt dræbe. Det hører med i det mytologiske univers. Alt det, der er meget fremmed fra os selv, og som vi opfatter som monstrøst, må man jo godt udrydde. Så typisk monsterfilm, hvor monster bliver opfattet som rent ondt, må man godt bare plukke dem, også selvom de er psykopater. Så tænker man ikke over, at de egentlig er mennesker. Men i robotfilm, ja, der kan vi bedst lide det intelligente liv, når det så også har menneskelig form. Altså computeren kan jo ikke rigtig rende rundt og gøre noget. Den kan ikke omfavne os, og den kan tale til os via højtalere, men den er sådan en meget stationær figur. Så hvis man tager computerchipen og lægger i en androide, som er den her menneskelignende robot, så kan vi få spillet en helt masse historie ud om, hvad de gør. Og Blade Runner, som jo er en klassisk Ridley Scott-film, ja, der gør de så en hel masse. Og dybest set vil de det, som når cyborgs og robotter får intelligens, så vil de jo også gerne have kærlighed. I Blade Runner tror jeg, kluet er, at de har en timer, som gør, at i princippet kunne de leve evigt, men timeren gør, tror jeg, at de kan leve 5 år, eller sådan noget, og de vil simpelthen gerne have mere liv. Så plottet er jo, at den her gruppe af cyborgs, eller det er sådan en slags maskiner, men i kød, som er brudt ud og vil opsøge deres skaber og få ham til at stoppe timeren, der vil slukke for dem. Og Blade Runner er jo ham, der jagter dem og dræber dem en for en. Og så er der den sidste, så møder han den sidste af de her cyborg, som jo ikke ved, at hun er cyborg, og hende stikker han sig af med. Så det er sådan en film, der... Det er jo så en meget gennemgående tematik, at menneskene i den her fremtidsverden er de mindst følelsesfulde. Det er måske dem, der værdsætter livet mindst, fordi det for dem er en given størrelse. Det er ikke noget, de behøver at bekymre sig om. Mens de her cyborgs, de bekymrer sig enormt meget om det her liv, der er ved at rinde ud. De er helt desperate, og de vil så gerne leve. Altså, de er fulde af kærlighed og store tanker, mens de mennesker, der er på jorden, de er bare optaget af sig selv, og man ser dem tage stoffer og gå på bar og spilde deres liv, vil man sige. De er fortællinger om, at vi er i dialog med os selv om, hvad er idealet for det gode liv? Hvor ligger den menneskelige lykke? Ligger den i at kunne leve evigt, eller at have uanet forbrug, at kunne gøre lige, hvad man vil? Altså det, man kan sige, synes jeg, mange af de her spørgsmål er nogen, vi skal besvare selv, og så hjælper filmen os til at stille spørgsmålene. AI har for eksempel en scene, den har mange sådan hjerteskærende ting med, men en scene, hvor der bliver afholdt det, der kaldes flesh fairs, altså sådan nogle kødmarkeder. Og det er, hvor mennesker går rundt og samler de robotter, der er blevet smidt ud. Der er masser af robotter, der bliver smidt ud. Så kommer der en nyere model, så smider man den gamle ud. Men robotten er jo stadig levende. Så man indfanger de her robotter, der render rundt sådan uden arme eller uden ben, eller de der robotter, der render rundt ude i skoven. Og så går der rygter om, at her er en losseplads. Så kommer de ud alle sammen og kravler rundt og leder efter den der arm, de mangler, eller en ny fod, eller et nyt øje, til hvis deres ene øje ikke dur. Og mennesker fanger de her robotter ind og bruger dem, lidt som det gamle græske cirkus, til at iscenesætte, at de myrder de her robotter.
Og den lille dreng er så en af de robotter, der bliver fanget og skal til at blive myrdet. Han slipper løs i allersidste sekund, fordi at publikum kan simpelthen ikke tro, at han er en robot. Han ser også levende ud. Ikke? Men det sådan en scene gør, er selvfølgelig også at spørge, har vi ret til at behandle noget som underholdning, bare fordi det ikke er menneskeligt? Og altså for øjeblikket i et moderne liv bruger vi jo ikke mennesker på den måde, men tyrefægtning kunne gøre det ud for det, hanekamp, hundekampe bliver iscenesat mange steder. Men i gamle dage så brugte vi jo mennesker til at underholde os med at se mennesker slås mod hinanden og blive dræbt. Så det vi opfatter som umenneskeligt nu, var sådan set dybt menneskeligt tidligere. Og man kan sige, at det er de grænser, der flytter sig hele tiden, og som vores historie om cyborgs arbejder med. Og jeg tror, at vi kan bruge dem, fordi det er svært for os selv at sådan banalt gå rundt og sige, hvor er grænsen for det menneskelige? Hvornår bliver jeg lykkelig? Men når man får det foldet ud i en fortælling, og science fiction handler meget filosofisk om lykke og moral og etik. Gyserfilm for eksempel, de handler slet ikke om moral, fordi det er sådan, som regel meget givet på forhånd. Så der er de gode, og de onde, og alle vampyrene plukker man. Men her, der er spørgsmålet, om man har selv skabt de der ting. De udspringer af, at vi ville noget, og pludselig står vi der, og vil ikke tage ansvar for det, vi gerne ville. Og det er den... Det er det spørgsmål om at drage ansvar for sit afkom, om afkommet så er et rigtigt barn eller et robotbarn. Eller man kan også sige på en anden måde, at det afkom, vi har i vores moderne kultur, er sådan set alle de ting, vi omgiver os med.